Flere af jer har spurgt til mit studie her, hvor jeg laver danske guitarister og demoer, og der blev spurgt, må vi ikke se det, må vi ikke få en guided tour? Og selvfølgelig må I det. Men først... Velkommen til mit studie. Det er her, det foregår. Som I måske kan se her, så er det meget småt. Jeg har i dagens anledning sat alting op, som det står, når jeg laver danske guitarister. Så I har sådan en anden idé om, hvor klemt det rent faktisk er henne, når vi laver det her show. Men lad os bare starte fra en ende af. Her har vi køreplanen til danske guitarister. Den har simpelthen hængt der siden show nummer 1. Og kaffepletterne hernede i hjørnet, det er noget, at Mika Vandborg han har sørget for. Herover har vi den. Det er en grå sofa. Og jeg overvejer faktisk at skille mig af med den grå sofa af to grunde. Den ene er, at den er rædselsfuld at sidde i. Og den anden er, at jeg faktisk godt kunne bruge den plads derovre i hjørnet til noget andet. Så har vi bagvæggen her. Og jeg har forsøgt at skabe en eller anden vibe af noget studieagtigt noget med lidt forskellige ting og sager. Mange af tingene er faktisk nogen, som jeg har fået af de gæster, der har været her i den grå sofa, som jeg er rigtig glad for. Der er nogle guitarer. Og nogle forstærkere. Og mit board. Så man vil se en video om, hvordan det er blevet bygget, så kan man lige klikke på kortet oppe i hjørnet. Og til sidst, førerbunkeren. Så er vi kommet til forstærkerne. Øverst min Fender Bassman fra 1966. Absolut fantastisk forstærker. Jeg bruger den på 95% af alt, hvad jeg laver. Den lyder virkelig, virkelig godt. Lige ned under den, en Carl Martin Custom Shop 50, som desværre ikke er min. Den er kun til låns. Og nederst min Marshall JMP, som er en model 1987 50 watt fra 1975. Også en topfed forstærker. Kan noget helt andet end bassmanden og er ikke nær så smøragtig og lækker, som den er. Fra forstærkeren bliver speakersignalet sendt til min amp switcher. Den er bygget af Peter Kosek fra Kosek Effects, og han kalder den This Amp. Det er en firekanals amp switcher, og den gør mig i stand til at skifte imellem de forstærkere, der står herovre bagved, ved at trykke på de her røde knapper. Bum. Så skal jeg ikke rende rundt og skifte højtalerkabler og så videre og rode med det. Speakersignalet bliver så sendt fra This Amp og ned i min Sur Reactive Load. Og så kan jeg så høre nogen spørge, jamen Martin, hvorfor indspiller du ikke bare guitar med igennem et kabinet med nogle mikrofoner på? Og det er der fire gode grunde til, hvis du spørger mig. Nummer 1, jeg bor i rækkehus, og jeg tvivler stærkt på, at mine naboer synes, det er fedt at høre mig brage guitar på alle mulige mærkelige tidspunkter af døgnet. Nummer 2, jeg er gift med min søde kone, og det vil jeg gerne blive ved med at være. Nummer 3, vi vil være ulideligt højt at være henne med de der 50 watts forstærkere og skulle brage løs på dem. Fordi, let's face it, de lyder bedst, når man lige skruer dem lidt op. Og nummer 4, jeg slipper for alt det her med kabinettet i sig selv. Jeg slipper for mikrofonplaceringer, der skal stå rigtigt. Jeg slipper for preamps, jeg skal bruge en masse penge på. Jeg slipper for fase issues med mikrofoner, der skal stilles op. Og det er jo så også grunden til, at det her studie her kun arbejder med impulse responses, for de er jo geniale til det her. Og
der er måske nogen, der synes, at impulse responses er noget pjat, og de ligner i den måde, de reagerer på. Jeg synes, det lyder fantastisk. Og i forhold til det lineære, så kan man sige, at Celestion, de har lige nu udgivet et nyt plugin, som de kalder SpeakerMix Pro, som ikke arbejder med klassiske impulse response filer, men med noget, de kalder for Dynamic Speaker Response filer, som altså skulle være dynamiske i forhold til, hvor meget man ligesom lukker ind i dem, og altså derfor reagerer langt mere som en rigtig højtaler. Og jeg er faktisk ved at teste det lige for tiden, og det er meget lovende, vil jeg sige. Tilbage til loadboxen. Der findes masser af forskellige loadboxe på markedet. Det, man skal vide om dem, det er, at de lyder ikke ens. Jeg skal ikke som sådan gøre mig til dommer om, at det der er den bedste, men jeg synes, at den der den lyder rigtig godt i forhold til nogle af de andre, jeg har hørt i hvert fald. Når den så har lavet et line-signal ud af speaker-signalet her, så bliver det sendt op i mit interface, som sidder her. Det er et RME Fireface 800. Det skal så lige siges, at det ikke er sådan forbundet på den sådan klassiske måde, at det her interface er designet til, som jo er FireWire. Men altså FireWire-protokollen er der jo ingen, der bruger mere, og jeg havde store problemer med det til sidst, da jeg brugte det, og besluttede mig derfor for at gøre noget andet. Så måden det fungerer på nu, det er, at Fireface 800 her, den er i det, der hedder standalone mode, det vil sige, at den egentlig bare fungerer som preamps og converter. Nede i computeren, der sidder der et andet RME-lydkort, nemlig det, der hedder AIO, eller All-in-One, som er sådan et PCIe-indstikskort. Og de to er så forbundet med en ADAT-forbindelse. Og det spiller så meget max. Jeg har ingen udfald på det der. Når signalet så er kommet ind i computeren, så skal det jo ind i mit DAW. Og jeg bruger Cubase 11 lige pt. Jeg har været Cubase-bruger siden Cubase 7, tror jeg. Det er i hvert fald en del år efterhånden, og jeg er rigtig glad for det. Når jeg så skal tracke guitar, så bruger jeg et plugin på min guitarspor, som hedder MixIR2 fra noget, der hedder Red Wires. Og grunden til, at det blev det, det var, at dengang det udkom i hvert fald, der var det en af de eneste, der kunne blende flere forskellige IRs på samme tid. Det vil sige, at man kunne have et greenback-kabinet med en mikrofon, og et andet greenback-kabinet med en anden mikrofon, og så blende dem, som man havde lyst til. Det var der umiddelbart ikke nogen andre, der kunne på det tidspunkt. Nu er der sikkert rigtig mange, der kan. Det skal jeg ikke kunne sige. Jeg har ligesom holdt fast i MixIR 2, fordi det bare virker. Som sagt, så ruder jeg lidt med Celestions SpeakerMix Pro, fordi det kan nogle af de samme ting, bare med deres nye DSR-filer, så det er lidt spændende at se, hvor det ender hen. Udover det, så bruger jeg noget andet software, eller nogle andre plugins, eller virtuelle instrumenter, er det vel i virkeligheden, og især når jeg laver mine demoer til trommer, jeg bruger jeg Superior Drummer 3 fra Toontrax, så bruger jeg Scarbi MM Bass, som er en del af Complete 8-pakken fra Native Instruments, som er en gammel pakke efterhånden, men jeg bruger stort set kun det bass-instrument, så der er altså ikke så meget fis ved at gå ud og bruge en masse penge på det. Og til sidst så bruger jeg et virtuelt instrument, der hedder Shimmer Shake Strike fra InSession Audio, som er et percussion-instrument, som lyder rigtig, rigtig fedt, og kan tweakes i alle mulige retninger, og er virkelig godt optaget og sådan nogle ting. Super fedt til percussion. Under bordet her gemmer der sig et svin af en PC. Du kan læse specs i videobeskrivelsen. Så er der et Complete Control keyboard S61 fra Native Instruments. Der er en fader port 8 fra Presonus. Og det hele kommer ud af et sæt Genelix. Bum. 8030A og en subwoofer 7050B. På videosiden bruger jeg altid tre kameraer, når jeg laver danske guitarister. Ikke nødvendigvis, når jeg laver demo, da det er rimelig omstændigt at have med at gøre. I hvert fald tre kameraer. Det er alle sammen Panasonic Lumix GH5. To af dem er udstyret med det her objektiv, som er et Olympus-objektiv, der hedder M-Suico Digital 12-40 mm. Det sidder på de to kameraer, der filmer gæsten og jeg, som er nogenlunde det, der svarer til det, du ser lige nu.
Det andet står på en slider og kører frem og tilbage og filmer kun gæsten. Og det giver sådan en effekt af, at der står en kameramand og rent faktisk flytter sig rundt i lokalet herinde. Hvilket der absolut ikke gør, fordi det er der ikke plads til. Det sidste hænger op under loftet og er mit pedalboardcam. Og der sidder der et Panasonic Lumix 14-45mm objektiv på. Når man skal lave sådan noget videohejs, så skal man også bruge noget lys. Og herinde, der kører jeg med nogle LED-lamper. Det er fra noget, der hedder Falcon Eyes, og deres serie, der hedder Sophias. I det her tilfælde er det, den store er en SO68 TD, og de to små er en SO28 TD. Jeg valgte simpelthen dem, fordi punkt 1, jeg fik dem anbefalet af nogen, der vidste noget om lys. Punkt 2, det er sådan nogle flade paneler, så de fylder ikke ret meget inde i det her lille lokale. Og punkt 3, så kan de styres i forhold til både farvetemperatur og lysstyrke. Al tale i danske guitarister bliver optaget med sådan nogle røde lavalier-mikrofoner, ligesom den her. Når jeg laver demoer til gengæld, så bruger jeg mere min shotgun-mikrofon, som er en Dirty V-Mic D3 Pro, og det er sådan set egentlig mest for at være fri for ledninger og ting og sager, når man skal rende rundt og trykke på kamera og finde guitar og ting og sager. Det hele ender selvfølgelig i computeren, hvor det bliver redigeret i DaVinci Resolve fra Blackmagic Design. Det var det. Turen er slut. Jeg håber, du har nydt det, selvom at det blev en anelse nørdet til tider. Har du spørgsmål eller kommentarer, så er du meget velkommen til at skrive dem ned i kommentarfeltet, så skal jeg gøre mit bedste for at svare på dem. Ellers så håber jeg, at du har lyst til at subscribe på kanalen og se nogle af videoerne og måske like den her, måske endda dele den her. I hvert fald så har det været en fornøjelse. Jeg håber, vi ses på et andet tidspunkt. Hej!